Jeg vil gerne byde velkommen til Arkivernes Dag 2017 her på Præstø Bibliotek. Det er jo et fast årligt tradition, at vi her laver en udstilling om forskellige emner. Og i år, der har det jo så været lidt omkring Præstø og dens udvikling. Og sideløbende med det, så vil vi jo gerne slå et lille slag for det, at man siger, at der er noget, der hedder giv det videre. Og det er sådan, hvis man har nogle gode historier, som man så kunne aflevere til os over, og så vil det jo så blive renskrevet, og så har man det liggende som en slags kulturarv for de forskellige mennesker. Det er jo noget, som mange arkiver de søger efter her i de her år, fordi at, vi bliver stadigvæk ældre, og så længe at man kan huske, så synes jeg, at så er det dejligt at kunne skrive lidt af sine forskellige erindringer, som man så kunne give videre til de forskellige arkiver. Vi har alle medarbejderne her i lokalarkivet i Præstø, vi har jo de sidste 14 dage arbejdet med forskellige billeder, som vi så kunne sætte op på de forskellige emner. Og der er sådan set lidt for før og nu. Det synes vi, at det kunne godt være årets emne for Præstø-området. Andre har så valgt noget andet, men vi er jo stadigvæk, synes vi, lokalområdet hernede, det er jo stadigvæk mange sjove ting, som vi kan give videre, og som vi kan blive ved med at arbejde på. Vi arbejder jo så, som sagt, 13 mennesker på lokalarkivet, og det er delt op i forskellige ugedage, onsdag og torsdag, hvor vi er der som regel om formiddagen. Og vi er 5-6 mennesker på hvert hold, så med det kan vi jo så få en hel del af det arbejde, som ligger på arkivet. Det arbejder vi så på. Nogle de scanner billeder ind, nogle de redigerer nogle af de mange ting, som vi har liggende, og nogle går ned i de forskellige større arkivkasser, vi har for at justere lidt af de forskellige ting, vi har dernede. Vi har mange ting, som vi ikke har nået at få gennemregistreret, og det er vi så begyndt på nu, så vi ligesom kan følge lidt med hele tiden. Vi kan tage en lille runde her rundt omkring, hvad vi har arbejdet med. Og her i den første, det er jo vi har tre montre, som vi har lånt, og vi har lagt ind. Det er jo nogle af de ting, som vi passer meget på. Vi har et omkring KFM-spejderne i Præstø, hvor der er nogle patruljebøger. Og det er jo også et emne, hvor vi for mange år siden var der jo mange spejdere i Præstø, men det er jo efterhånden også, skal man sige, spejderne og ligesom nok også alle vi andre foreninger mangler jo stadigvæk nye folk, der sådan set skal komme til. Der er jo mange andre fritidsinteresser, som nu skiller os ad, men jeg synes, at vi stadigvæk kan så finde noget frem, som måske kunne inspirere de forskellige mennesker til at kigge i sine gemmer, eller man har et eller andet, som man gerne vil komme over og fortælle os om eller vise os. Vi har åbent hver mandag fra kl. 13 til kl. 16, og så har vi en første lørdag i hver måned, der har vi åbent fra 10 til 13. Og der er man meget, meget velkommen til at komme og snakke med os om de forskellige ting, som man måtte have. Om det er erindringer, eller det er gamle billeder, eller hvad man nu ellers kan finde på. Det skal helst være lidt, der måske har relation til Præstø, men andre ting kan vi også godt bruge. Vi har jo det, kan man sige, lokalarkiv samvirke, hvor vi arbejder sammen med nogle af de andre her i området. Lundby, Langebæk og Vordingborg, og kan man sige. Så hvad de ikke, eller hvad vi ikke kan bruge, det kan de jo så måske bruge op i de andre arkiver, og kan man sige, og omvendt. Vi har endnu en vognser her, og den kan man sige, fortæller lidt om noget, der hedder Præstø Husmorforeningen. Og det var jo en meget aktiv forening helt tilbage fra 1925.
Og der har jo været mange forskellige formænd for den der, ikke? Og på et tidspunkt, så tror jeg, at der var jo mange, i hvert fald et par hundrede medlemmer. Og så holdt de jo nogle møder rundt omkring, hvad den sidste nye måde var. Så var der forretningerne i Præstø, de stillede deres nye kreativ frem, og så kunne man jo så, kunne de så prøve de forskellige. Og så var der op på sådan en catwalk, hvor de så blev filmet, og de, der var så en, der fyrede det. Jeg tror, vi stadigvæk har lidt tilbage af den der ordning med, at man kan, jeg mener, jeg har læst, at man er til nede på de gamle bygninger nede på havnen, der har man vist nok sådan en årlig modeopvisning derfra. Men der er lidt forskellige nogle skrabbøger, der er sådan set lagt ned, ikke? Og det viser lidt om udviklingen, kan man så sige, hvor man har samlet sammen. Nu tror jeg ikke, vi har så meget, men det kunne være, at der var nogen, der lå inde med nogle forskellige ting fra Husmorforeningen også, som vi gerne skulle have udviklet, og som vi så kan få lidt nyt til. Vi betragter den sidste hernede. Det er et, der hedder gamle skolebøger. Og sidste år, der havde vi jo noget om de forskellige rytterskoler og landsbyskoler og andre ting. Og det har jo så udviklet sig, så vi synes, at der var lidt. Præstø har jo stadigvæk haft en masse skoler og i omegnen også, og så det er hele tiden nyt. Der er nogle forskellige sjove ting. Vi har en lille bog, eller en lille hæfte om Anna og Edels skolebøger. Det var det, hvor de startede på, det omkring i 30'erne, det omkring, hvor de tegnede og skrev pænt ind og lærte at skrive. Og lige sådan hernede har vi lidt længere tilbage, hvor vi har de forskellige bøger, som passer ind i det, der er noget, der hedder geografisk lærebog, blandt andet det også, ikke? Så der, det var mere at kunne læse og skrive, og så man kunne finde rundt også i Danmark, hvor de forskellige byer lå. Så det er et eller andet. Vi har været værnet meget om de her ting, som ligger i monterne, fordi at, det er jo noget, som ikke tåler fugt eller på anden vis der, så derfor har vi måttet sikre os ved forskellige ting, så vi hele tiden kan holde dem ajour, ikke de forvitrer. I øjeblikket har vi 14 plancher, og det viser så lidt om de forskellige ting. Vi har et her omkring Præstø byrådet. Vi har valgt at starte fra 66 til 70, og der har vi så de forskellige områder. Alderslev, Jungså, Skibinge og Beldring og Bors og så videre igennem. Og der er så nogle af dem, der er, kan man så sige, har vi godt nok gået lidt længere tilbage, hvor vi, fordi vi har haft en hel del billeder fra de forskellige sogneråd. Det er ikke alle, at vi har faktisk samtlige overgang på, ikke? Men vi har valgt nogle af de, der sådan set også, fordi der er nogen imellem, som jo sikkert stadigvæk er der nogen, der kender. Vi har vores tidligere arkivlever, Ove Ryge Jørgensen, han har haft kontakt til nogle efterkommere af J.A. Knudsens maskinfabrik i Borse. Og det var en rigtig stor fabrik, og der har han så samlet, hvad der var af forskellige ting i øjeblikket. Og det er så nogle af de ting, som vi gerne vil prøve at følge op på, hvad der har været af gamle fabrikker og andre forretninger og andre ting. Det er med til ligesom at give en viden om, hvordan Præstø det har udviklet sig. Så har vi her på den næste, der har vi noget om Præstøs telefoncentral. Det blev oprettet allerede i 1887, og så blev den nedlagt i 1971. Og den var jo faktisk op oven på Adelgade 62, og der har været mange, der har været telefondamer op på side og passe de forskellige ting. Så vi har nogen her omkring før lukningen, det er også, ikke? Og
vi vil da meget gerne igen også slå et slag for, hvis der er nogen, der har været telefondame eller andet. Det er så stadigvæk tilbage at komme og fortælle lidt om sin, eller deres tid på telefoncentralen. Vi har lavet to plancher med telefoncentralen, fordi vi har så mange billeder, blandt andet fra lukningen af det. Det var jo stadigvæk noget, man holdt i hævd stadigvæk i Præstø, ikke? Og der var, så man synes, at der har vi i hvert fald et godt billede fra den senere tid af telefoncentralen. Men har man noget tidligere, så er vi selvfølgelig glade for at høre om det. Vi har, som jeg omtalte før, så havde vi jo en hel del skoler i Præstø, rytterskoler og forskoler, og der har vi så gudskelov, er vi heldigt stillet i det, vi har fået fotograferet og fået afleveret en masse gamle billeder af de skoler, der har været i Præstø, og, eller i by og i sognet. Vi har Stenstrup Rytterskole, som nede i Jungsod, der Jungsod også hørte jo til en del af, kan man sige, Præstø på et tidspunkt i hvert fald, ikke? Men ellers var det jo en selvstændig sognekommune. Og der er hvordan et plan af, hvordan en rytterskole den egentlig er bygget op. Og det var jo sådan, hvor man havde læreren, og han havde jo noget stand og noget andet, og så var der en skolestue, og så havde han jo samtidig sin lejlighed ved siden. Helt oppe i Dyrlev var der også en rytterskole, som vi kan se der, ikke? Og vi har haft i Rækne, og så har vi jo Klosterlakkeskolen i Præstø, jo, som nu er blevet omdannet til privatskole. Og den har jo så eksisteret i mange år, har været også været brugt til fabrik. Og senere hen her inden for de sidste mange år, da den så blev omdannet igen til at være skole. Og der er nogle af eleverne, der har været på et tidspunkt nede i Allerslev i 67. Så det er der i hvert fald nogen, som er blevet lidt ældre, og det kunne da være, at de måske i forbindelse med det her, at de kunne skrive lidt omkring deres skole i Allerslev. Det kunne da være meget spændende at modtage. Så har vi de forskellige mejerier, som har ligget her i det var jo til at starte med jo kørte jo bønderne og deres mælk ind til mejerierne, og så blev der så lavet smør og kernemælk, og noget blev så efterhånden under krigen i hvert fald videre sendt til København i mælkejunger. Og vi har lidt for forskellige mejerier, der var i inden der. Vi har Hastrup Mejeri, som ligger heroppe her. Har der været noget fabrik også. Man kan så se, at nu er det godt nok lukket. Der har man noget interiør nede for Præstø Mejeri. Og den har jo været meget med, hvor man har haft hest og vogn, og man har kørt rundt med mælk til byens borgere. Og det er jo stadigvæk også en ting, og man kan så sige, at i dag, der har vi jo stadigvæk en i vores brandmuseum, som desværre ikke har så gode kår. Og der har man jo i hvert fald stadigvæk den gamle mælkevogn, og hesten kunne vi måske nok få lov at låne fra et af stederne, så på et tidspunkt kunne det være, at man kunne genskabe sådan en rundtur med sådan en gang mælkehandler der, ikke, fra byen, ikke?
Vi kan jo ikke undgå uden at de fem forbandede år fra 40 til 45, hvor vi var blevet besat af tyskerne. Og der har vi jo fundet lidt frem fra de forskellige ting, hvor allerede vi starter, hvor de første tysker kommer ind omkring 9. april. Og jeg tror, det er op ved omkring Borse her, det gamle forsamlingshus. Og så er der tyske tropper, der går ned igennem Adelgade, det er også. Gudskelov var det jo ikke de store ting, der sådan set foregik i Præstø. Vi var jo meget sådan neutrale og fulgte meget med, hvad der skete. Og vores politichef, Vagn Bro, han sørgede jo også for, at der var ro og orden i de forskellige ting. Stavreby Havn, det er jo sådan en lille fiskerihavn, som ligger nede i Jungsået, og som stadigvæk har nogle enkelte fiskere, som tager ud og fisker lidt. Det var i gammel tid, der var den jo faktisk en rigtig stor havn, hvor med masser af fiskerkutter, og hvor man kunne komme ind og aflevere sin fisk, og den blev solgt. Men jeg kan se, at der er stadigvæk et par stykker tilbage, som fisker dernede. Den er også stadigvæk bruges sådan lidt til lidt fritidssejler og andre ting, så man kan lægge til dernede, og så kan man jo besøge Jungsø Slotsruin og andre ting, når man er, hvis man er lidt på sådan en fjordsejlads, eller man er på gæstevisik. Præstø var jo også meget inde i gymnastik og dilettant. Og det var faktisk fast årligt, og der var også nogen, hvor man havde en 2-3 danselærer, der var rundt her, og så vi fik lært at danse i Præstø. Og det var rigtig sjovt at være med den til gymnastik eller til at spille dilettant. Dilettant er jo så i dag lagt lidt mere om, hvor vi jo nede i Bio Bernhard har en årlig revy. Og den trækker jo i hvert fald fulde huse til, kan man sige, til de der 8 dage, den spiller dernede. Det stammer lidt tilbage, hvor vi selv, der var jo noget, der hedder en revy i 51, og så havde vi jo nogle dilettant og nogle andre ting fra tingene, ikke? Og så lige stande nede i Jungsø, der holdt man stadigvæk fast ved, at de forskellige dilettantforestillinger, der var der noget meget kraftig gymnastik opvisning nede på den gamle skole dernede. Der er noget, der hedder Præstø Fjord med badestranden gennem tiden. Og vi har stadigvæk nogle billeder af de gamle badehuse. Vi havde jo, der er jo så, kan man sige, der var tre, de to, det var til damer og herrer, og så var der et hus i midten, hvor man skulle betale for at kunne komme ud og bade derude. Der er allerede fra omkring 1900 og yderligere, der er 1900 og 1905, og så går vi sådan set lidt videre til 1910 til omkring 40. Det er sådan lidt ind, ude fra badehusene og så ind mod stranden her inde bagved. Og der ligger så Frederiksminde, har vi så liggende om bagved her. Og her er det så lidt nyere modeller af badehusene, og man kan stadigvæk se, der er broen derud til, og så er der, man betaler her, og så er der så en anden der, og så kan man så hoppe i vandet om på den anden side der, hver for sig. Så det kan vi stadigvæk, og vi har stadigvæk også noget fjordsvømning hvert år, hvor der bliver konkurreret om, hvem der kan komme hurtigst over fra Elnæs Minde og så til Præstø Fjord, eller Præstø Badestrand. Og det er en fast tradition, har været det i mange år, og der kan man jo så sige, at Privis Motor i det der, det er foranværende overlæger Christiansen, og han er jo selv meget aktiv og har været det, trods han er over de 80. Så det er stadigvæk noget, der bliver holdt i hævd.
Så har vi den offentlige transport, og den kan man jo sådan set dele lidt op i jernbane, og man kan dele den op i rutebiler, og der var taxaer, og der var fragtmand, og der var alt muligt andet. Men vi har ligesom valgt lidt omkring de forskellige transportmidler, der har været her. Næstved Præstø, eller Præstø Næstvedbanen, som den jo hed, den startede jo i år 1900, og her har vi et af de første billeder med det første tog, der er på Præstø station. Og ligeledes herovre, der er vi så kommet lidt tættere på, og man kan se her, der er sådan et lille bombspil. Og det vil sige, ude ved Nysø Alléen, der var der lavet noget, der hed Nysøvej, og så var der så selve alléen. Og Nysøvej, der var bommene jo allerede dengang sat i gang. Og hen ved området til Nysø Alléen, der var sat et stort skilt op, hvor der stod pas på toget. Så man var sikker på, at folk ligesom var klar over, hvad der kom. Og så havde yderligere man lavet et reglement, hvor der stod, at når toget det kørte ud fra stationen, så skulle det fløjte. For så var man sikker på, at alle ting det var faktisk i orden. Der er så igennem tiderne et blandet tog, der kører ud af Præstø station mod Næstved, og man kan så se, at der er kommet en signalarme herude. Det kom i forbindelse med Mærenbanens tilstrækning i 1913. Præstøbanen, den var jo pioner for den nye railbus, som de fik over fra Sverige. Der var omkring det her 839 i Sverige, der var man begyndt at lave sådan nogle lidt hurtige railbusser over i Sverige, som kørte på statsbanestrækningerne derovre. Og da direktør Wedelsborg, som kom til Præstøbanen i 1944, han havde jo studeret det der lidt, så han tog sammen med sognerådsformanden i Snæsere, der tog de en tur over til Sverige for at høre ad, om der var mulighed for at kunne erhverve sådan et skinnebussæt, for det var jo stadigvæk alt for dyrt at køre med kul, og det var, olien var jo stadigvæk også lidt dyr, men kunne man billiggøre driften, og også udover, ikke nok med, at det skulle være olie, men sporene og andre ting gjorde også, at det kunne holde lidt længere, når man fik sådan noget lettere køretøj. Og det viste sig, at man havde så været over 8 dage, og de øvrige medlemmer af bestyrelsen, de hørte jo ikke spor i de der 10 dage fra dem. Så de tænkte, at de havde fået 800 kroner, og så blev de enige om, at de 800 kroner, de skulle bruges alle sammen, inden de kom hjem. Og da de så endelig kom hjem, så var det jo en stor fornøjelse, at de kunne præsentere en lejekontrakt på 4 måneder med sådan en railbus, som der så i Danmark blev kaldt en skinnebus. Og der har vi den sådan set her, hvor den er den kom til Præstø midt i december 45, og et par dage efter så kom poingsvognen, som man siger også det også, ikke? Og i januar måned 46, der blev skinnebussættet, det blev sendt rundt til i hele Danmark, for det skulle præsenteres for de øvrige privatbaner, som var som jo også havde lidt under krigen, og som skulle i hvert fald have noget fornyelse. Og det endte med, at man fik lavet en aftale med Scandia i Randers, at de kunne bygge sådan nogle på svensk licens, kunne bygge sådan nogle skinnebusser. Den her skinnebus, den er træ, og den, hvis der skete noget sådan påkørsel eller andre ting, så var den jo let nok til at kan man sige gå fra hinanden. Hvorimod den danske del af det der, det blev jo nogle stålskinnebusser, som var noget mere hårdføre. Da vi så nåede til april 46, så skulle det jo se, om denne aftale den kunne forlænges. Og det var slet ikke nødvendigt, fordi man rejste over igen, og så fik man lov til at købe den. Og det kostede 110.000 svenske kroner, og det var så, kan man sige, det endelige projekt
for at Præstøbanen den kunne få noget nyt materiale i stedet for de gamle motorvogne og lokomotiverne. Og det gik fantastisk godt, og da der så blev udbudt de danske skinbusser, så købte Præstøbanen yderligere et dansk sæt, så de fire skinbusser, de holdt lige til banen lukkede i marts 61 og kunne endda sælges til andre privatbaner, hvor de så kørte allerede faktisk til 66 og 69. Vi har så fundet et gammelt billede, fordi at man var jo begyndt at tale om, at Præstø Næstved der, ikke? Og dem nede i Mæren der, de var jo interesseret i at komme til, men nede i omkring Mæren, der var der jo noget, der hed Kalløvbanen, og den kørte jo næsten lige forbi Vigemose, og der var ikke langt fra Mæren til Vigemose, så hvis de skulle sikre sig nogle mennesker, så var det jo med at få gjort anskrig til, at man kunne få etableret en tillægsstrækning fra Præstø til Mæren. Og det fik man sådan set klaret ved nogle forskellige møder, og den 15. november 1913, så blev Præstø Næstvedbanen tilføjet for Præstø til Mæren. Men så var der jo sådan den der lille hage ved det, at mange af de her bestyrelsesmedlemmer og borgere i Præstø, de kunne ikke rigtig lide, at nu kom Præstø ikke til at der stod Præstø Næstved. Nu kom de jo ikke til at stå først, så nu måtte de jo så forhandle lidt til sådan, der kom til at stå Næstved Præstø Mæren. Og det faldt jo ikke så i så god jord, men det lykkedes trods alt at få samlet lidt sammen på de der ting, som man blev enige om, at sådan skulle banen hedde fremover. Og det blev den så på godt og ondt, som man siger, ikke? Og til sidst så var der jo ikke så mange passagerer og gods, så man måtte jo ty til, at banen skulle nedlægges. Og det var jo desværre en nedlæggelsesbølge, der gik fra omkring først i 60'erne og så lige til sidst eller midt i først i 70'erne. Jeg har fundet to, synes jeg selv, sjove billeder i forbindelse med Præstø 550-års jubilæum der i 53, og der var pariserfester og alt muligt. Men i forbindelse med landsudstillingen i 53, der blev Næstved Præstø Mærenbane, den var repræsenteret ved sådan en mindre udstilling oppe i en af hallerne op på det gamle Abelhøj-gårdens marker. Og man havde fra Skandia i Randers, der havde man lånt sådan et lille model af en skinnebus og en bivogn. Og så blev der sat nogle forskellige mennesker til at sidde deroppe og fortælle lidt om banen, og måske om, kunne de lave nogle transporter og nogle transportaftaler og nogle ting, så var det jo også fint. Men der var også en meget interesseret ung mand, som hed Ravn. Hans far var faghandler i Præstø. Og han kom tit ned på jernbanestationen, og så spurgte de ad, om han kunne have lyst til at være en slags sådan jernbanetrafikleder op på de her om eftermiddagen. Og det synes han, det var meget spændende. Så han sidder faktisk her med kasket og afgangsstokken og passer hele det der, kan man sige, lille kontor, der var lavet, hvis man kan sige det på den måde. Det er meget pudsigt her, der er sådan et lille lidt. Det var et maleri, som i forbindelse med banens jubilæum i 1950 blev malet af en, der hed Niemann. Han boede inde i Bøgesø, og det blev skænket til banen af forskellige repræsentantskaber og andre ting. Og så hang det nede på direktørens kontor, lige til banen lukkede. Og man har så haft lånt det i den forbindelse og hængt det herop. Så et rigtig dejligt maleri med Præstø station med en skinnebus på. Og vi skal heller ikke glemme, at første og sidste gang, at Præstø de havde sporvogn i Adelgade, det var også i forbindelse med en pariserfest, hvor man i overfor Odense, der fik man en gammel urangeret sporvogn.
Og det var Mogens Falk, som sørgede for, at den kom til Præstø. Og den blev så sat op i Adelgade, ikke? Og der kunne man så gå ind og ligesom føle, at man kørte i sporvogn, selvom den var stand-by, hvis man kan sige det på den måde, ikke? Men også på den måde der har man senere hen, da man var færdig med Pariserfesten, jamen så fandt de ud af, at nede ved Faxinge Sø, der var der altid lidt jagt og sådan nogle ting. Så der blev den købt og sat ned, og så kunne de sidde og nyde sporvognen ude i Faxingeskoven, hvis man kan sige det på den måde. Som jeg omtalte, så var transport jo ikke kun jernbanen, det var også rutebiler. Og vi har jo haft en hel del af rutebiler, kan man sige, her udgående fra Præstø. Der har været Præstø Næstved, og der har været Præstø Køge Haslev og Præstø Jungsået. Og vi har fundet nogle forskellige billeder frem fra rutebilerejer Poul Jensen, som vis mand. Overtog den tidligere rute fra Næstved, Præstø, Jungsået. Og så i 43, der skar man delen af til Jungsået, så den kom til at hedde Præstø Næstved. Og Jungsået blev så igen, kan man sige, oprettet af en anden rutebilvognmand. Og her har vi nogle af deres første små gamle busser. Og her er den sidste nye, hun havde, de kørte også turisttrafik, og udover det, så havde de udlejningsvirksomhed af udlejningsbiler, og det er der sådan set tre af deres udlejningsbiler hjemme på Grundtvigsvej. Og så har vi Jungsåderuten, der var så en, der købte den, og han købte så også en gammel rutebil. Fra Næstvedruten. Det var en rutebil, som har kørt op omkring Sorø og andre steder fra, men han købte den der, og så blev den sat ned, så han havde sin egen rute fra Præstø til Jungså. Her er den nede ved Jungsået Brugsforening. Og vi fortsætter her med, hvor den, hvor man stadigvæk kan se Næstved Præstø. Den er en gammel en, de har fået, ikke har fået malet om, men som stadigvæk også kørt på, kan man sige, på ruten dengang. Og det sidste nye, der gik der mange år, så blev ruten til Jungsø jo lagt ned, og Movia, som er transportselskabet, ja, de tog så over, og efterhånden så blev det flextaxi, og der blev en hel masse, som skulle tage sig dernede. Men det sidste nye, det er jo, at man så har på Jungsø, er jo meget initiativrige dernede, så de har selv skabt deres egen, kan man sige, busforbindelse i samarbejde med Vordingborg Kommune, og her den første august 2017, så har de lavet en busforbindelse med en folkevognsrugbrød, og det var et forsøg, som skulle gå en 3-4 måneder, men efter det forsigende, så har de lige fået forlænget tun i, kan man sige, 3 år, så der kan folk så igen komme meget billigt fra Jungsø og så til Præstø og tilbage igen igennem det der. Så det er igen, man er tilbage i den gamle tid. Og den sidste, vi sådan set har, det er en rutebil, der hedder Henry Petersen, som desværre døde meget ung. Og han kørte ruten Præstø-Rønnede-Kro Køge, og igennem årenes løb, så udviklede sig også, og de fik også en rute til Præstø-Vindbyholt-Haslev. Og han kørte også lidt turister og andre ting. Men da Henry Petersen, han døde i 49, så overtog hans kone Valborg turen, og de havde så 2 børn. Børge, som var den ældste, det var en søn, og så Ebba, som var datteren. Og Børge, han skulle ind som soldat, og så i første 50'erne, så blev Børge ansat som chauffør hos sin mor, og kan man så sige, drev den sammen med sin mor
lige til den lukkede. Og der så igennem årenes løb har de jo så udviklet sig de forskellige busser til noget kan man sige helt moderne. Men på et tidspunkt så lukkede også Præstø Køgeruten, og den blev så solgt til en anden rutebilejer henne i Faxe Ladeplads, som havde en tilsvarende rute fra Faxe Ladeplads over Rønnet og så til Haslev, men så udvidede han den til Køge, så han fik sådan set det gamle af Henry Petersens rutebilnet, som han så overtog. Men den dag i dag, der er det også slut med at køre direkte på Præstøen. Der er det jo så forskellige, nu er det Movia, der kører på, kan man sige, på ruten der, og det er, nu kører de timedrift her, der kørte de en 2-3 gange om dagen i gamle dage, det er også ikke, så der var god tid til at handle i Køge, og man kunne komme hjem og til middag og igen om aftenen, så men nu kan man jo faktisk komme frem og tilbage i løbet af et par timer til Køge, og man kan så køre videre med S-toget. Så udviklingen, kan man sige, fra Præstø har bredt sig lidt længere ud i PFR'en. Det var sådan set, hvad jeg sådan umiddelbart kunne fortælle lidt om, men vi håber som sagt, at der kommer nogle input eller billeder eller andre ting, for vi er meget modtagelige for de forskellige ting. Så man skal være hjertelig velkommen på vores arkiv.